Jeg kunne så godt lide, at Josefine hun sang det her, når vi går til venstre. Når du går til venstre, så går vi til venstre. Når du går til højre, så går vi til højre. Uanset hvor du går hen, så følger vi efter. Fordi det er måske ikke min overskrift, men det er noget af det, jeg vil komme ind på i dag. Fordi overskriften i dag, det er egentlig høsttid. Og det er jo så meget passende også, fordi det er jo faktisk høsttid. Men da vi nu her var på sommercamp i Silstrup, der hørte jeg, at manden i dårligt liv, han skulle ud høst. Og så spurgte jeg, om jeg ikke kunne få lov at køre en tur med. Jeg kan bare gå i store maskiner, og så tænkte jeg, at det her med en majtærsker og en høstmaskine, det kunne være lidt spændende, ikke også? Og det fik jeg lov til, men desværre var det så hurtigt, så jeg kunne ikke nå det. Så det var så lidt ærgerligt, så det nåede jeg ikke. Men der er noget fascinerende ved det her. Der er en masse forberedelser. Der er forarbejde, investeringer, og nu kommer belønningen. Jeg forestiller mig den der store tilfredsstillelse, der må være i. At sidde der ved rettet i sin, nu kalder det ikke for en majtærsker, det hedder den officielle regel, men jeg vil kalde det for en høstmaskine. Og så se kornet blive spist dernede foran. Og så indimellem, når magasinet er fyldt, så se sin høst vælte ned i vognen, som kører ved siden af det her traktortræk, som er kommet for at bringe høsten i hus. Jeg synes, der må være noget fascinerende ved det. Det er ligesom sådan et helt års arbejde og anstrengelse, som på en eller anden måde bliver forløst der, og man kan bare se sin belønning. Så kan den være lidt dårligere i år, eller lidt bedre til næste år, men alligevel det her med at få se sin høst. Og det er faktisk ikke så fjern fra det, vi skal snakke om i dag. Mange gange så er det jo sådan med Jesus, at han bruger dagligdags ting, hverdags ting i det, han siger, så vi nemmere kan relatere til det. Og derfor vil jeg godt også lige læse noget fra Markus kapitel 4, vers 26. Der står med Guds rige, at det er ligesom en mand, der har tilstået jorden, altså ligesom Erik har gjort her, ikke? Han sover, og han står op, nat og dag, kornet det spiger, og det vokser, uden at han ved, hvordan. Af sig selv giver jorden afgrøde. Det er en vigtig ord, ikke også? Kornet spiger og vokser, uden han ved, hvordan. Af sig selv giver jorden afgrøde. Først strå, så aks, og så fuld kerne i akset. Og så står der, at når kornet er modent, så går han straks i gang med sangen. Eller det bliver så nok meget til at skrive, ikke også? Høsten den er hjemme. Der står, han sår, og han høster. Men der er en periode imellem. Og det er det Gud, han kan. Gud giver væksten. Af sig selv, det betyder ikke, at vi ikke skal lave noget. Helt sikkert ikke, at vi skal arbejde, vi skal knokle, og det tror jeg også, at alle herinde er parat til. Vi er ikke bange for at tage hænderne op og lommen og komme i gang, og det skal vi også. Men samtidig skal vi have et åbent øre for, hvad han siger. For en del år siden, nu ligner jeg nok ingen landmand, men jeg har trods alt boet på en gård, der var uden så meget i år. Der boede på en gård i Sortsjø på Nordfalster, og der havde vi en ret stor køkkenhave, så jeg ved, at det går lidt om det år, hvis det skulle være det også. Nej, men det var så ikke så meget det. Men der ved jeg også, at der var også en hel masse forberedelse der. Hvis jeg gerne ville kunne have kartofler eller porre eller hvad det måtte være, så måtte jeg grave i efteråret. Det havde i hvert fald været alene svar, som også er det her, at man skulle grave i efteråret. Der måtte man ikke fræse, så skulle man grave. Og så skulle man fræse i foråret, og så skulle man rive og samle sten og gøde og hvad ved jeg. Og så ellers løbende ukrudt, det er også ret vigtigt især i starten. Og så eventuelt vande. Og så var der særligt et år, jeg husker, fordi der havde jeg haft lungebetændelse. Og så sagde jeg alene, fræse. Den klarer jeg, ikke også? Hvor meget som klapper det, ikke? Men jeg kan næsten ikke lade være med at grine, når jeg kommer til at tænke på, hvordan det så ud. Fordi Fræser, den løb rundt med hende ude i haven. Det var mega sjovt. Og hun fik helt sikker på solen den dag. Jeg kan huske, hun er ondt i sin muskel. Jeg ved ikke, hvor mange dage bagefter. Men det er sådan, at, men det kræver noget for en høst. Og nogle gange så er det ikke altid, at man måske lige har fat i tingene på den rigtige måde. Men vi fik altså noget i jorden alligevel selv. Det så lidt sjovt ud af forberedelsen. Det var lidt skævt også. Der er forberedelser. Der er ting, vi må gøre. Ting du må gøre. Hvis du vil have høst, så er der nogle ting, du må gøre. Men der er en del af processen, som jeg også nævnte før. Der er en del af det her, som vi ikke kan gøre i egen kraft eller vilje. Som jeg også sagde, kornet det spiger og vokser, uden at han ved, hvordan. Jeg tror ikke, du kan forklare mig. Det vil jeg i hvert fald gerne høre. Hvis du kan forklare mig, hvordan et frø, et spiger, eller et korn, eller hvad det måtte være, et eller andet frø, hvordan det pludselig begynder at skyde og komme op og danne alt muligt mærkeligt, hvad det nu måtte være for et frø. Ikke? Der er noget af det her, som sker af sig selv. Vi kan sørge for det rette miljø. Og så er der altså bare noget af det her frø, som indeholder noget, som gør, at det pludselig begynder på de her ting. Når det er under de rette vækstbetingelser, så gror det op, og så giver det rigtig meget mere tilbage. Et lille frø bliver til en gulerod. Jeg husker, det er et gulerodsfrø. Det er faktisk ikke noget frø. Det er et lille frø, bliver til en gulerod. Og så kan det godt være, at vi spiser nogle af dem. Men hvis jeg gerne vil have nogle til næste år, så er jeg nødt til at lade nogle af de her gulerødder vokse op og give frø. Det vil sige, at det her ene frø bliver pludselig til mange frø. Det bliver til flere af samme slags, og det er det, der også er vigtigt.
at vi sover, det er vigtigt, at vi bliver opmærksom på, at det er, at vi sover, fordi det bliver til flere af samme slags, uanset hvilket område livet, vi sover på. Jesus han siger det også. Han døde, han var frøet, der blev lagt i jorden, for at der kunne blive mange flere af samme slags, mange flere, som kunne leve som ham, som efterfølger ham. Og netop som det med gulerod, det er vigtigt, at vi ved, at høsten, at vi ikke spiser det hele, fordi så er der ikke noget til at så til næste år. Så det vil sige, det vi modtager på alle måder i vores liv, det er vigtigt, at vi ikke bare bruger det alt sammen, men vi gemmer noget til at så det ud. Fordi så er der noget at høste til næste år, til næste sæson, til næste del af vores liv. Så helt sikkert, det er et princip her på jorden, at man kan så, og man kan høste. Og det princip, det går også igen i Guds rige. Der er rigtig meget ved at sige, det går, at det vi ser det i Bibelen, hvordan, at når der bliver sået, så kan vi også forvente en høste. Så det vil sige, at der er også en åndelig høst. Vi sår det åndelige, og så vil vi selvfølgelig også kunne høste åndelige ting i vores hånd, men vi vil også kunne opleve, hvordan den åndelige ting bryder igennem og manifesteres her i den fysiske verden. Jeg hørte for eksempel om en familie her. Jeg nævnte det måske på sommerkæmpen, det kan jeg ikke huske. Men her for nylig er der en mand, som nok lever på en ret radikal måde. Fordi deres familie, ikke bare ham og hans kone, men familien, børnene også, de gør sådan, at hvis de får symptomer i deres krop, så beder de ikke bare for sig selv og for hinanden. Så søger de ud et sted, søger ud af deres hjem, finder et sted, hvor der ser ud som om, der er en hel masse syge mennesker, eller i hvert fald nogen, de kan begynde at bede for. Det er deres måde at reagere på, når de oplever, at der begynder at ske noget i deres krop. Jeg tror nu ikke kun, de gør det, når de er syge. Jeg tror, det er en livsstil, men jeg bare lægger meget mærke til det her. De skynder sig ud at gøre det, der lige, hvor de bliver angrebet. De så frø til helbredelse. Fordi de tror, at Gud vil give dem vækst på det område, når de begynder at så i det her. Og Guds ord siger netop i Galaterne 6-7, at det, du sår, vil også komme til at høste. Og nu vil jeg lige læse et par vers fra en anden beretning i Bibelen, Matteus 13. Det står også et andet sted i Bibelen, men nu læser jeg fra 13, Matteus 13 her. Se, og det handler om en sædemand. En sædemand gik ud for at så, og da han såede, så faldt noget på vejen, og fuglene kommer ud op. Noget faldt på vejen. Det er måske de smarteste steder at så den. Det gjorde han. Han var ikke nær med det. Han såede ud, og der noget faldt altså på vejen. Noget faldt på klippegrund, hvor der ikke var ret meget jord, og det kom straks op, fordi der kun var tyndt af jord. Men da solen kom højt på himlen, så blev det svedet, og det visnede, fordi det ikke havde rod. Så var der en tredje sted, det her korn faldt. Noget faldt mellem tister. Tisterne voksede op og kvælte. Og så er der fjerde sted. Noget faldt i god jord og gav udbytte. Noget 100, noget 60 og noget 30 folk. Og nu er jeg så ikke landmand, men jeg tror altså både 30, altså selvom vi siger det laveste 30, så er det ret godt udbytte. Hvis jeg sår et korn. Jeg ved ikke, hvor mange korn der er på sådan en aks normalt, men jeg tror ikke engang, der er 30 på. Så den her høstfile uge i Guds rige, den er faktisk rigtig, rigtig god. 30, 60 og 100. Men disciplerne, de hører det her, og så siger de, Jesus, hvad mener du med det her? Og så er Jesus jo ikke så en, der holder noget tilbage, når vi beder ham om det. Så han begynder at udlægge den her lignelse for dem. Og der er nogle nøgleord, som jeg også lige vil tage frem. Men lad os lige høre, hvad det er, Jesus han siger om den her lignelse. Så hør I den lignelse som sædemand. Når en menneske hører ordet om riget, altså ordet om Jesus, hører evangeliet, og ikke fatter det, så kommer den onde og røver det, han har sået. Og det er jo det, der tit sker. Vi kan så Guds ord i mennesker, og vi oplever den næsten som om, det prætter af på dem. Der er en, der med det samme sted af det. Det er for tåbeligt, det er for nemt. Hvad ved jeg, der nu kan være? Men det er det første sted, det lander. Det er det, der bliver sået på vejen. Det, der bliver sået på klippegrunden, det er ham, der straks tager imod ordet med glæde, når han hører det. Men han har ikke rundt i sig. Han holder kun en tid, og når der kommer trængsler eller forfølgelse på grund af ordet, så falder han straks frem. Det, der bliver sået mellem tister, det er ham, der hører ordet. Men denne verdens bekymringer og rigdommens blændværk, det kvæler ordet. Det vil sige, det begynder altså at komme op, men der er noget, der er stærkere, og som så tager jo kraften fra, når det kommer lidt nærmere ind på lidt. Det er ham, der hører ordet, falder det. På en eller anden måde, så tager han imod det. Og så bærer frugt. Ej, undskyld, nu kommer jeg til at gå for nøjende. Det fælder ordet, så det ikke bærer frugt. Og så er det den sidste, den bedste, det kan jeg vælge den her. Men det, som jeg så i den gode jord, altså i hjertet, det er ham, der hører ordet, falder det, så det bærer frugt og giver 100 eller 60 eller 30 folk. Der er tre sådan hovedting i det her. Der er ham, der er såsiden. Det, der bliver sået. Der er ham, der sår. Og så er der jordbunden. Og Bibelen siger et andet sted, for lige at uddybe nogle af de her ting her, i Matteus 4:4, at mennesket skal ikke leve af brød alene. Det er, vi skal have noget brød, men vi skal ikke leve af det alene. Vi skal leve af hvert ord, der udgår af Guds mund.
det ord, som, altså Guds ord, som skabte alt, som holder alt oppe, som bærer alt. Guds ord, det er såsiden. Det er det, vi taler om, der bliver spredt ud her. Det er det, Jesus han talte om. Og vi har brug for Guds stemme. Frøet, fordi det aktiverer det, han har sagt i Bibelen. Så det, vi skal have Guds ord, men vi skal også have hans røst lige nu her ind i vores, ind i vores liv, ind i vores situation, for at få det aktiveret. Vi kan leve af det, og vi kan leve ved det. Hvis vi skal sætte det i et eller andet perspektiv for at få det et andet billede på det, så kan vi sammenligne det med for eksempel med et bøgetræ. De har været brummet ud, og der har været rigtig flotte grønne blade på. Jeg ved ikke, hvordan de ser det, sådan lige ser nu. Og jeg tror, det nærmer sig tid for, at der kommer de her frø på, som hedder bog. Og det, der er specielt ved det, men i det hele taget ved frø, det er jo, at hver eneste af de frø, der sidder på det bøgetræ, de indeholder nøjagtigt det samme, som det, der er, som bøgetræet er. Det vil sige, det er samme DNA. Det er samme potentiale til at blive et bøgetræ. Og sådan er det med Gud, når han taler. Hver gang et ord, det udgår fra ham, så indeholder det hans DNA, hans kraft, hans herlighed, alt det, som han er. Det indeholder alt det, der skal til for hvad vi har måttet have brug for, hele vejen rundt vores liv, fornyelse, genoprettelse, genskabelse, liv, fred, glæde, hvad ved jeg, det indeholder det hele, han er det hele. Og Jakob han snakker om i Jakobs brev bagerst i det nye testamente, om at det ordet det bliver indplantet i os, det bliver altså lagt ind i vores hjerter, hvis vi vil tage imod det. Og så er det så, vi kan gøre noget ved omgivelserne. Hvad er det for noget, et miljø, det kommer ind i det her ord, som kommer fra himlen? Og det vi taler om her, det er faktisk også måden at leve på. Fordi Gud har siger til os, at vi kan leve af hvert ord, der udkommer hans mund. Vores liv kan leves ud fra, hvad vi hører, han siger. Fordi det indeholder alt, hvad vi overhovedet kan bruge, eller har brug for i forskellige livssituationer. Hvis du nu har en bil, eller nu er der nogen, der har en bil? Ja. Er der en, der har en bil? Okay. Så har den forhåbentlig en motor. Og hvis den skal kunne køre, så skal den også helst have benzin og olie og strøm på batteriet og hvad ved jeg ikke også. Alt sammen vældig fint. Bilen den er klar, den holder herude. Jeg har også en bil holdende herude. Den er vældig fint, den holder lige klar. Det hele er sådan set i orden. Det skal godt nok snart have service, men ellers er det helt i orden. Men hvis jeg ikke drejer på nøglen, så sker der ikke noget. Jeg skal altså aktivere, jeg skal gøre et eller andet for, at den bil kommer ud og kører. Og det er lidt det samme, som jeg nævnte også før på en anden måde. Men det er lidt det samme med Guds ord. Vi skal gøre noget for at få aktiveret det, som vi allerede har fået. Det her testamente, som er til enhver, som tror. Og det er det, vi gør med det, Gud han tæller. Ikke bare sådan, det hedder logosord, det her, men han skal også tale det rene ord ind i vores liv, ind i vores situation, hvor vi er. Gud skal han tale ind i dit hjerte. Det er ligesom, når vi drejer nøglen ud i bilen. Så er det jo bare sådan med Guds ord, det vender i vingeskøst tilbage. Og det er jo ikke sådan, at han fortryder det, eller det bliver lavet om. Det er måske, hvis vi holder fast i det. Der kan være ting, og det var det, jeg læste lige før, som på en eller anden måde prøver at stjæle det her ord igen. Derfor siger ordsprogene, han siger, frem for alt vogt dit hjerte, for derfra udgår livet. Så derfor er det vigtigt, at vi passer på, når der er så noget i vores hjerte, at det ikke bliver røget igen. Det var det, vi læste før i Matthæus, og det står sådan her i Lukas. Det, som faldt mellem tisterne, det er dem, der har hørt ordet, men det kvæles af livets bekymringer og rigdomme og nydelser, så det ikke bærer moden frugt. Og det er jo det her, der er så vigtigt for os, at vi gør op med os selv, hvilken jordbundstype kommer Guds ord i. Han ser efter jordbund eller hjerter, som kan forvalte det, han siger, som kan få det til at blive til mere. Det kan godt være, at vi måske begynder at genkende Guds stemme. Der er flere af jer her, der ved, at der indimellem har øvet i og bliver bedre til at lytte til, når Helligånden tæller ting. Og vi begynder måske at genkende det. Men der er også andre muligheder, fordi der er også andre ting, som prøver at tale til os. Andre ting, som prøver at vokse op side om side med det her ord her. Et andet frø, en anden tanke. Det er jo det her tisne her. Et andet frø. Tisne starter op med et frø. En anden inspiration. Tænk så at få lov til at stjæle det her fantastiske, som Gud egentlig har sået i hjertet, som har potentiale til, jamen han talte bare, og så skabte han jorden. Det er et enormt potentiale i det, når Gud han taler ind i vores liv. Men for det der ord lov til at vokse op side om side med tisner, altså med andre ting, andre idéer, anden inspiration, ting som også, ja, det har jeg jo lov til, det har jeg jo altid gjort, hvad vil jeg, vaner, plejer, hvad vil jeg, så kan det begynde at tage lyset fra det, som egentlig skulle vokse frem, det Gud har tænkt skulle vokse frem. Og det kan blive kvælt. Det Bibelen siger her i både Matthæus 13 og Lukas 8, at der kan være tister, der vokser op side om side med. Og hvad var det for tister, der blev nødt til? Selvfølgelig måske også andre ting, men der står livets bekymringer, rigdomme og nydelser. Da Peter, vi kender alle sammen beretningen om Peter, der gik på vandet.
der var nogle ydre omstændigheder, som tog hans fokus lige pludselig. Jesus han havde sagt tre bogstaver, tre ord, og det var nok til, at Jesus han kunne godt gå på vandet, at Peter han også kunne gå på vandet. Tre ord fra himlen, eller tre bogstaver fra himlen, det var nok til, at Peter han trådte ud og begyndte at gå. Men der var nogle ting, som lige lynhurtigt voksede op, og stjal det, som egentlig var begyndt så fantastisk. Guds ord var stærkt til at holde ham der, men Peter han mistede ligesom fokus for det, og ud på de ting, som var lynhurtigt voksede op, det stormede, og bølgerne var der, og hvad ved jeg også. Det er ikke fordi, vi peger fingre af ham, men der er bare lynhurtigt nogle ting, som gerne vil stjæle det, som Gud han sår ind i vores hjerter. Så lad os være opmærksom på det. Lad ikke fjenden, eller din tålmodighed, eller din måske tvivl dukke op en gang imellem. Afvis det, lad det få det vejen, så det ikke får lov at vokse op side om side med det, som Gud har sået i dit hjerte. Det bedste, man kan gøre, hvis der kommer noget at tage vores fokus fra det, som... Ej, vi har lige hørt en fantastisk prædiken. Det her sagde, det der ord fra Gud. Yes, det er bare halleluja. Sådan skal det bare være. Og så går vi ud af døren, og så kommer der en anden tanke i os. Så kan vi begynde at dyrke den. Jamen, jeg er jo stadig syg, eller jeg har jo stadig de her problemer med det og det og det og det. Eller også skal vi sige, ved du hvad, Guds ord. Det er ligesom en flyvemaskine. Der er en tyngde, en lov, der overstyrer en anden. Den her, loven om opdrift, den går over tyngdeloven. Og på samme måde, hvis vi holder fast i Guds ord, så er den også en stærkere kraft, end tyngdekraften er i forhold til loven om opdrift, når vi kommer op med en fly. Så hvis vi holder fast i Guds ord, selvom vores krop siger noget andet, eller omstændighed siger noget andet, så vil vi opleve, at vi bliver løftet over det, som vi føler eller mærker, eller som er der. Til gengæld, og heldigvis, er der jo så også den sidste jordbundstype. Jeg er altid gerne studeret med noget positivt også. Så den vil vi lige kigge lidt på. Jordbunden kan heldigvis også være fyldt med alt det, der skal til, for at Guds ord kan bare, jeg vil sige flourish på engelsk, det er bare blomstrer, det bare springer ud, og det bringer alt det, han har sagt. Der står i vers 5 her, men det i den gode jord, det er dem, der hører ordet. Vi hører det, og så bevarer vi det i et smukt og godt hjerte. Er udholdende. Der er nogle ord her, som er vigtigt at tage fat i. Vi bevarer det, og det gør vi igen og igen at bare tage fat i det, og værdsætte det, og lytte til det, og følge efter det, og handle på det. Og så bevarer vi det i et smukt og godt hjerte, og så er vi også udholdende. Selvom tingene siger hinanden, så bliver vi ved med at holde fast i det. Gud har sagt det, så er det sammen der. Og så vil det komme til at bære frugt over Gud. Det er jo det, der er ikke noget, måske bærer frugt, men Gud siger, så vil det komme til at bære frugt. Og vi ser det igen her med hjertet, det er jo vores ånd. Vores hjerte, det er et billede på vores ånd. Vi får det ind i vores hjerte, og vi bevarer det. Sind og sjælen, det er adgangen til vores ånd. Og derfor er det så vigtigt, at vi fornyer vores sind med Guds ord. Så det bliver nemmere og nemmere for os at skille tingene fra, så vi ikke skal komme igennem og ned til hjertet og holde fast i de ting, som skal have plads i vores hjerte. Så lad os gøre noget på vores jordbund. Lad os sørge for, at den er velklaret. At den er sund og frisk og rask og stærk. Og så der har vi jo fået en masse ting, det skal jeg ikke snakke om i det, til at vi så kan sørge for, at når Gud han taler nogle ting, så kommer den i en jord, hvor den kan få lov til bare at vælte frem 30, 60 og 100 folk. Det er jo fantastisk. Det er virkelig løfter, når vi holder fast i, at vi er lovet, for at det kan komme til at blomstre. Og det er jo på alle ting. Nu nævner jeg ikke nogle specielle ting som sådan i dag, men det er jo på alle områder af vores liv, du har ønsket, at vi skal have fremgang. Der er to ting, jeg gerne vil have efterladet jeres tanker og jeres hjerter i dag. Det er så og nyt. Der så og nyt. To ting, det kan vi godt huske. Så og nyt. Så der, hvor du gerne vil høste. Og så også det, som du gerne vil høste. Vi skal være specifikke. Det kan ikke sige til Gud, jeg vil gerne have det hele på en gang. Det er godt, at du kan få det hele på en gang, men det skal være meget specifikt. Gud han er meget specifik. Han er meget i detaljer også. Sig så, at jeg har brug for det her, og så finder man et skriftsted, eller man beder faktisk Helligånden om at få et skriftsted ind i det, man gerne vil. Og så beder vi om, at han må gøre det levende. Og han taler ind i, at du har skriften, han gør det levende. Jamen, så er der ikke andre muligheder. Det er i hvert fald min tro. Så må det ske. Men det er vigtigt, at vi tager skriften, beder Helligånden om os og sender os videre med det. Så der, hvor du gerne vil høste, der må du så. Og det, du gerne vil høfte, det må du gøre, det må du være meget specifik omkring. Så må vi øve os. Vi må arbejde med vores trosliv. Også så vi lærer at skelne mellem de forskellige røster, der prøver på at stjæle fra os. Det er rigtig vigtigt at kunne skelne, og det lover Gud også, at vi skal kunne bedømme. Et ord eller tre bogstaver, det er jo nok for Peter. Så det behøver ikke være, at Gud han taler en hel bog til dig. Han behøver bare at sige et ord, det er nok til, at du kommer til at komme ned. Og så lyt. Vi sang også om at lytte her. Det er så vigtigt at gå til side, sæt dig selv til side, så du kan begynde at skænde Helligåndens røst. Jeg ved godt, at jeg nævnte det før,
De unge gør det hver eneste gang, de har unge eller youth life, at de går ud og siger, den her tid sætter vi af. Vi vil gerne vide, hvad du vil den her aften. Vi kan have masser af dagsordner for vores møder og hvad vi ellers gør. Men vi siger, Gud, nu vil vi gerne høre, hvad du vil for den her aften. Hvilke behov kommer der af? Hvad vil du gerne gøre? Og så lytter man, og så kommer han trofast, fordi han holder ikke noget tilbage. Han taler hele tiden. Og så giver han ord, så giver han en sætning, og så giver han en billeder. Og det er ikke forbeholdt under 15 eller 18, det er for alle dem, som tror på Jesus. Så lad os så fat i det. Vi vil altså blive bedre til at lytte til, hvad han siger. Fordi så vi oplever, at der sker det, som... Sander, begynder du at spille, eller jeg siger? Nej, Patrick, vil du spille, så? Så vil der ske det, som vi lovede, at vi kommer til at leve et liv i sejr. Og en dag i mere end sejr. Fordi så har vi Guds løfter og Guds ord at stå på. Og han lover os en fantastisk kyst. Yes. Amen. Jeg tror, jeg vil bare lige skulle lave med en lignende vidnesbyrd ved nogle ting. Noget, som talte til mig for en år siden, netop også om det her med kraften i ordet. Vi synes jo, det er rigtig vigtigt, at man kommer på gaden og fortæller mennesker om Jesus. For nogen kan det være lidt overvældende at komme i gang. Så for nogle år siden, fordi vi har gode venner i Ungarn, som gør det rigtig meget, så tog vi nogle stykker hernede, og får ligesom sådan en fugle, om man sparke ud af redning. For ligesom at sådan bare komme i gang med det. Nogle gange er det nemmere ikke, måske i sin egen hjemby. Så det gjorde vi. Og det er simpelthen ikke, fordi vi skal tale så meget om det, men jeg betragter nogle af de her, at vores venner fra Ungarn, som begyndte at tale med folk i en park, hvor vi var, hvor der havde været noget lovsang og noget. Og satte en af dem, en yngre dame, hun, når jeg havde mærket, når hun talte med mennesker, så kunne de være modtaget med det samme, eller de kunne være lidt afvisende. Og så siger jeg til dem, hvad gør du? Altså, fordi jeg, det er nemt nok, hvis folk er modtagelige, men hvad med dem, som ikke er modtagelige? Så siger jeg sørger altid for at plante Guds ord i deres hjerter. Fordi så ved jeg, at så er der noget at arbejde med. Så er der kommet et frø ind, som hænder om kan arbejde med. Så det her frø, det var det der tillid til ord, det er mest derfor, at jeg siger, det her tillid til, at når Gud har talt ind i dit liv, så ved vi bare, så må der ske noget. I Jesaja 55, der står der, hans ord vender ikke virkningsløst tilbage. Så det tror vi på. Amen. Amen.